KD, Kristendemokraterne. Ja, de har en masse, de plus, har et, de plus, har, ja, plus et sammenhængende livssyn, værdigrundlag, humanitært parti, ja, familieværdier som noget centralt, og det enkelte menneske er det bærende, men i et forpligtende fællesskab, som er det udviklende. De har et rigtigt syn på mennesker, indvandring og så videre, folk der er her, de er her, det er vi, det er ikke dem. Jamen, det er jo borgerkærlighed. Der er en kristendemokrat i dig. Det er jo borgerkærlighed. Nu skal vi finde ud af, hvilket politisk parti, hvilket politisk parti Claus Riskær skal være kæreste med. Nej, så sidder du og journalist her, du er sgu for langt ude, mand. Tag dig sammen. Du sidder her og kører en happening, og så pludselig så er jeg med, og så drop det. Okay, men kristendemokraterne, ja, der er livssynet, der er det humanitære, der er der familieværdierne, der er indvandring, der er den økonomiske politik, og så er der bare generelt kærlighed. Du har brugt ordet kærlighed. Ja. Og på minussiden er det for sekterisk, der er for dårlig kommunikation, og det er den uklare, hvad de vil. Men det er jo de løsninger, du har. Det passer jo perfekt. Jamen, hør, værdigrundlaget er det ikke fair nok? Nu har vi taget plusser og minuser. Og så har vi det, som man... Ved det hedder i tv-sproget? En cliffhanger, Michael. Det hedder en cliffhanger.